Fedt så alle sammen, og velkommen til tredje vlog her fra Skagen af. Lige pt, da vi lige kom hjem fra en 10 km løbetur på grenen. Ja, altså toppen af Danmark. Så ja, plan for i dag, det er, at vi skal til Frederikshavn, hvor der vi skal på den der Palmestrand. Og så skal vi egentlig bare gå i byen, og så ja, kigge byen, fordi det var der skulle være varmest her i Norden. Så ja, det er egentlig det, der er plan for i dag. Og så lige nu der skal vi op i bad, fordi vi har det rimelig varmt efter løbeturen. Så ja, vi går op i bad, og så skal vi egentlig bare mod Frederikshavn. Så fik vi et bad, hvor vi sådan gør os, og så nu der går turen videre til Frederikshavn, hvor det er, vi skal ind og hygge. Så vi er ankommet til Palmestranden her, og som I kan se, så kan I se, det er rimelig lækker her. Der er masser af volleyballbaner, ja, lækkert sand her, og vi har fået badebukserne på, vi har fået ispindene på, men ja, det er super lækker her. Jeg vender tilbage, når vi er nede på stranden. Altså, så vi er ankommet til stranden, og som I kan se, så er det rigtig godt. Sådan er det overfyldt med en masse muskler her, men det gør ikke rigtig noget. Så vi er klar til at komme ud i vandet lige om et par sekunder. Så ja, lad os vende tilbage, når vi er ude i vandet. Lad os alle sammen lige, der skal til vandet. Ja, lyden den er nok rimelig dårlig lige nu, fordi jeg ikke har min mikrofon på, men så må det lige være, og ellers kan jeg ikke tage kameraet ned i vandet, så ja, sådan er det desværre. Så har jeg lige været i vandet med benene, men det tager lige lidt tid at komme ned i morgengruppen. Jeg synes jo, det er sgu lige lidt koldt. Det må jeg alligevel sige. Lige nu der tror jeg lige, at jeg vil lave noget hævn på min bror, fordi han tog en masse af det her. Der ligger sådan noget tang hernede på bunden, og det tog han har kastet på mig. Så nu tror jeg lige, at jeg prøver at samle en ordentlig bunke, og så prøver jeg at gå op og til ham, for han er nemlig gået op af vandet. Så så tror jeg, at jeg prøver at smide det her på en tryk. Ja, fucking ulækkert det her, det er virkelig nasty. Men bagefter så skal vi simpelthen i resten af kroppen, og så planen bagefter, at vi går ud, spiller noget volleyball, og så skal vi have noget syre til det her sted her, fordi det er sgu lækkert, det vil jeg sige. Jeg sniger mig lige op til ham, og så kaster jeg lige på hans ryg. 3 sekunder. Lige nu der spiller vi bare med noget bold. Det er sgu hyggeligt nok. Altså folkens, så har jeg fået tilsluttet mikrofonen igen, som I kan høre. Og ja, vi er kommet op på vandet. Det var super lækker at være lige nede og svømme lige lidt. Så lige pt. Der overvejer, at vi går over på nogle lækre volleyballbaner, som ligger bag klitterne heromme bagved.
bad, og så skal vi have noget aftensmad. Og så skal vi stå den egentlig bare på afslapning resten af dagen, fordi at vi alle sammen er rimelig meget smadret efter at være på i dag. Så det er egentlig planen for i dag. Jeg håber, I nød den her suit video her. Jeg i hvert fald prøver at gøre mit bedste for, at den skulle blive nice til jer. Så ja, planen er, at vi kører hjem om lidt. Alle sammen lige pt, da vi kom hjem fra Frederikshavn. Klokken den er cirka 11, og det har været en pisse fed dag. Jeg håber, I synes, at det har været lige så fedt, som jeg har. Hvis I synes det, så vil jeg stå pris på, hvis I vil smide et kæmpe like på den her video. Samt at gøre, hvis du gerne har gjort det. Ellers er der ikke så meget andet at sige, vi ses i den her dag på Skagen i morgen, og det kommer til at ske en masse fede ting igen. Så ja, vi ses.